navn det er Tue. Jeg har lige fået serveret en gratis brændevin, og det er dagens første. Jeg hedder August, og det er dagens tredje brændevin. Mit navn er Niels. Det er min første drink. Hej, jeg hedder August. Det er første øl. Det er anden øl. Hej, mit navn det er Tue. Det er dagens første øl. Skål. Jeg hedder Niels, og det er min anden drink. Og det er min anden drink. Jeg hedder August, og det her er min tredje drink. Mit navn det er Tue, og det er min fjerde cider. August, og det er min fjerde drink. Jeg hedder Niels, og det er min tredje cider. Mit navn det er Tue, og det er den femte cider. Mit navn det er Tue, og det er den sjette cider. Man fik gratis, fordi jeg ramt ruldsejr. Mit navn er Niels, det er min drink nummer 7. Jeg hedder August, og det er min 7. brændevin. Hej, mit navn det er Tue, og det er dagens første brændevin, fra tjekker nu. Det er Andreas, det er min første gin tonic drink i dag. Skål! Det her det er min første pina colada med 7. genstand. Mit navn det er Tue, og det er den første Blue Lagoon i dag. Mit navn er Niels, det her det må være min 27. drink. Lav et matching. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Cheers! My name is August, this is Tue, and we are on a social experiment. We don't know anymore. Mit navn er Nikolaj, og det er min fjerde tår. Hej, jeg har August over på Løstrup. Det var Radio 1000 Ejvind Hansen. Det her, det var 7. Daggery. Ja, skål! Mit navn er Andreas, og det her det er Magic. Det her det er øl. Question mark. Det var 14. øl, det her. Hej, jeg hedder Niels. Det er din 7. drink. Skål!